Superligaens bedste venstreback? Jamen altså, det vil være oplagt for mig at sige mig selv, men i det her tilfælde, så tror jeg vil nok pege på FC Københavns Benson, så jeg vil ikke meget for at sige det. Hvem bestemmer mest i Viborg af spillerne? Det er nok Mikkel Rask, der har det sidste ord. Men ellers så er det også værd, synes jeg, for de unge at lytte til en lidt ældre spiller, som kunne jeg mig selv måske. Hvor hurtigt løber du egentlig en 100 meter? Hvor hurtigt jeg løber en 100 meter? Men det gør jeg faktisk relativt hurtigt. Selvom jeg er 32, så er jeg faktisk stadigvæk en af de hurtigste. Føler jeg selv i hvert fald. Så jeg vil skyde på en 100 meter, den kan jeg nok lige løbe omkring 11 sekunder. Hvad drømte du om at blive som barn? Jamen, som barn der drømte jeg om, at jeg er jo opvokset i en fodboldfamilie. Min far spiller fodbold, og min storebror spiller fodbold. Men mærkeligt nok, så drømte jeg faktisk om at blive landmand. Jeg er meget fascineret af maskiner. Jeg arbejdede på en gård, som jeg synes var fantastisk.